Nå, det er fredag morgen, og jeg står lige her og venter på min agent Helle, fordi at vi skal køre til Silkeborg, hvor vi skal til fotoshoot med Sport 24. Så klokken den er 5:45 om morgenen. Nej, den er faktisk ikke. Den er faktisk 5:45. Det føles som 5:45. Og ja, jeg har taget min hovedpude med. For jeg tænker, at det er ikke mig, der skal køre. Og så har jeg købt kaffe. Og en bolle med smørost. Så jeg skal sidde og hygge mig. Det sidder jeg, imens Helle hun skal køre. Det er i hvert fald min plan. Nu må vi se, hvordan det ender ud. Altså det er sådan, at Helle og jeg, vi er på vej til et fotoshoot i Silkeborg med Sport 24. Og ja, jeg er atlet. Og ja, vi er normalt meget seriøse typer. Så rigtig godt kan vi lide McDonald's om morgenen, vel og mærket. Og det her, det er Helle jo. Jeg tror måske ikke, jeg har introduceret Helle endnu til mine YouTube-følgere. Det er Helle, det er min manager. Helle Fugt. Som står og bestiller McDonald's klokken 8:30 om morgenen. Jeg ved ikke, hvad jeg skal have. Hvad har du bestilt? Jeg har bestilt en McMuffin med og en kaffe med vanilje. Oh my god. Jeg kan ikke få kort fra ham. Ej, jeg kan heller ikke få fritter. Det er fordi, det er morgen, Helle. Klokken er 8:30 om morgenen. Jeg kan også godt spise fritter om morgenen. Så er vi ved at være der. Vi er kommet til... Hvor er vi, Helle? Er vi i Silkeborg nu? Næsten. Det har været en let køretur. Og nu skal vi ind til et fotoshoot, som vi ikke rigtig helt ved, hvordan det kommer til at foregå, men det bliver da spændende at se, hvad vi skal. Bare det bliver nogle gode billeder, så er jeg lidt ligeglad med, hvad vi skal. Så, men jeg tænker, at jeg laver lidt billeder derindefra. Så er jeg kommet til Silkeborg, eller vi er kommet til Silkeborg. Vi skal filme eller lave billeder inde i den her svømmehal i Silkeborg. Blandt andet. Så det bliver lidt spændende. Jeg har aldrig været i Silkeborg svømmehal. Tænk, at der er en svømmehal, jeg ikke har været i. Det er lidt vildt. Yes! Location of the day. Går efter det der wet look. Og det er sat med det. Fedt. Kæft, det er hårdt her. Jeg står med det for evigt. Er det hårdt at arbejde med mit hår? Det er så fantastisk. Men det suger. Ja. Det suger alt til sig. Det gør det. Bare sådan spray, klar, spray. Det er flat. Ja. Men bare sådan selv, fordi så har du stadigvæk noget volumen i det, ikke? Jo, helt sikkert. Meget flot. Kan du mærke dig selv i det? Ja, kan du føle dig selv? Ja, det kan jeg. Godt. Jeg synes, det er meget flot. Læberne har jeg ikke lavet nu, for du spiste. Hvad var en af den skal jo følge, men hvis jeg skal... Vi skal lige instruere Helle i at bruge Ulrikke, fordi Helle er ikke så teknisk præget. Så det du skal gøre, det er, at du skal trykke 3 gange på den der bum bum bum, så vender du kameraet. Okay. Så jeg skal ikke stå og tro, at jeg optager dig, så står jeg selv og piller næs. Du kan jo se dig selv. Ja, det skal jeg ikke. Okay. Så du skal gøre sådan her. Bum. Så brygger du en gang? Nej, der trykkede jeg 3 gange. Nå, du er bare rutineret. Ja, så den filmer faktisk nu, så det eneste, du gør, det er faktisk bare at trykke start og trykke stop. Det er den røde. Ja, godt så.
så er vi færdige for i dag i Silkeborg. Og det har været en mega god dag. Jeg er mega træt. Jeg kan mærke, at mine øjne er meget små lige nu. Men nu venter der lige en 3,5 times køretur hjemad. Og vi skal selvfølgelig på McDonald's. Helle sidder og nikker sådan helt glad. Det er for Marcos skyld. Det er for Marcos skyld. Marco, han er stolt af os, at vi er sådan nogle bavianer, at vi tager på McDonald's. Nå, men that's a wrap for today.